Pernille Gran. Jeg læser digital design. Jeg er bachelor og skal til at starte på min kandidat i digital design. Det er, hvad man gør det til, tror jeg. Du kan få lige dele af dem begge to, og du kan få mere af den ene, hvis du hellere vil det, frem for den anden. Uddannelsen har begge dele, og det er alt efter, hvad du har interesse for. Og det kan også variere. Nogle semestre, der har de fag, hvor det har været meget humanistisk, interesseret mig mest. Så der har det været meget humanistisk fokus. Men på andre semester, der er det klart, at det er det tekniske, der interesserer mig mest. Og så er det det, der har fået fokus i det semester. Men det varierer jo meget fra fag til fag, hvad der ligesom er fokus. Og der vil altid komme nogle fag, du synes, der er mega spændende. Og så vil der være nogle fag, du synes, der er super nederen. Men det er ligesom en del af pakken. Man kan ikke bare vælge det, der er det fedeste. Man er nødt til at have noget, der giver mening i forhold til hinanden. Så det er, hvad man gør det til, og hvor det er, man føler, at ens interesse ligger. Det bliver automatisk der, at man lægger sit fokus også. Så i løbet af bacheloren har jeg lavet 2 store sådan, projekter, hvor det var ude, og vi var ude og snakke med en masse mennesker, og vi var hele processen igennem, det var det sådan ligesom har taget et helt semester. Hele processen igennem, og endte med at lave en prototype, der blev præsenteret, som der kunne testes og prøves og sådan noget. Det har vi lavet 2 af i løbet af bacheloren. Det ene, det var mit bachelorprojekt, som var en interaktiv hænkebane. Og det andet, det var sådan et spil, der kunne stå på festivaler, som folk kunne interagere med og lege med. Udover det, så har jeg lavet mange sådan mindre små ting. Vi har prøvet at lave nogle apps. Jeg har lavet en webshop. Jeg har lavet flere forskellige små computerspil, appspil også. Og i forhold til eksamensopgaverne, så mange eksamensopgaver har været sådan refleksionsopgaver på den ene eller den anden måde i forskellige former, hvor du ligesom har reflekteret over et projekt, du har lavet, eller reflekteret over semesteret, hvad har man selv lært. Men jeg har også skrevet nogle enkelte sådan, altså mere sådan akademiske opgaver. En opgave, jeg skrev om GTA, San Andreas, hvor fokus var ligesom at se, hvad gameplay gør for sådan et forholdsvis kompliceret spil som GTA. En anden opgave har været omkring Angry Birds, hvor fokus var på at kigge på, hvad der er forskel på, når du spiller et spil på din computer, og når du så spiller det på din smartphone. Det er jo stort set næsten det samme spil, men hvad er det egentlig, der er forskellen på de 2 platforme? Så har jeg skrevet en større opgave om serious games, som er sådan så spil i forhold til læring, og hvordan du bruger det inden for i virksomheder, militær, skole og alle mulige andre steder, hvordan man ligesom kan bruge spil, gamification ude i den virkelige verden. Jeg tror, det ene vil i hvert fald være helt klart første gang, jeg sådan, selv havde produceret noget. Når man ligesom selv har lavet det, eller det er sådan set ligegyldigt med, om det er noget fysisk, du har lavet en prototype, om det er noget kode, du har skrevet, om det er en eller anden klog konklusion, du er kommet frem til i din eksamensopgave, men når man ligesom skal op for jer, man tænker, okay, det har reelt værdi, det er ikke bare sådan en gentagelse eller efterligning af noget, der er lavet før. Men det oplever man ligesom flere gange i forskellige situationer, men det er i hvert fald helt klart noget, jeg synes er super fedt. Der tror jeg har lavet mange ting. Jeg sidder i studenterforeningen, så der har vi jo klart haft en finger med i mange ting og været med til at arrangere nogle konferencer, som jo også er en del af hele det her felt. Jeg har været med i en masse sådan student competition, som der kører over hele verden i mange forskellige sammenhænge, hvor vi simpelthen har lavet sådan konceptudvikling og sparring, hvor man skulle komme med en løsning på et eller andet problem inden for et givet tidsinterval. Så har jeg lavet en app, jeg har lavet flere apps, jeg har lavet et spil, desværre ikke publiceret på min egen mobiltelefon. Jeg har lavet nogle andre små spil ved siden af. Jeg har testet lidt med noget Maggie og nogle forskellige applikationsser på spil på tastaturet, så kan jeg bruge handskerne til at styre computeren med. Jeg har lavet en masse hjemmesider og en masse grafisk arbejde og en masse forskellige ting. Jamen jeg tror ikke helt, jeg vidste, hvad jeg ville, da jeg startede. Jeg havde en interesse
Så medier i forhold til sådan, måske mere med sådan reklamer og medier og forståelse af sådan, hele sådan digitale platformer, det var mere end bare sådan reklamer i fjernsynet. Men jeg tror ikke, jeg havde sådan en idé om, at det var bare lige det her, jeg ville. Det var mere sådan en generel interesse, der førte mig hen imod digital design. Altså, nu er mit drømmejob, hvis jeg kan få lov til at sidde og udvikle og forske i interaktion i forhold til spil og apps. Hvordan du interagerer med spil, og hvordan du bruger spil og apps, og udvikle nye måder at interagere med din smartphone og med dine spil på computer og Playstation og alt sådan noget. Jeg var mest nervøs for, om det var det rigtige, om jeg kunne bruge det til noget, om det var det, jeg ville. Men det har det helt klart vist sig at være. Og om ikke andet, så har det skabt så stor en interesse, at nu er det, jeg vil. Et godt råd er, at man skal involvere sig. Man skal involvere sig i sit studie, i sine studiekammerater, man skal komme i fredagsbaren, man skal melde sig til ting, man skal gøre ting. Man skal være med, for det giver så meget bedre studiemiljø. Det giver meget mere blod på tanden og mere interesse i sit studie. Så skal man tage den tid, det tager. Man skal ikke blive bekymret for helt fra starten, er det nu det her? Og det tager lang tid, og det tog også mig 1,5 år, måske de første 3 semester, før jeg var helt sikker på, yes, det er bare det her, det skal være. Så der er nogle, altså i starten skal man lige finde ud af, hvad er det her for noget, men tag den tid det er, og hvis man har interesse inden for feltet, så skal man nok finde den rigtige hylde i forhold til digital design. Nok finde ud af, hvor det er, at man ligesom kan bruge det til noget. At man skal måske prøve, i stedet for at man tager det som, at man skal gå i skole, og nu skal vi sidde her til forelæsning, og vi skal lytte, så skal man måske bare tage det som ligesom hvis du skulle, selvfølgelig kan man ikke sætte sig til en forelæsning, som ligesom på samme måde, som hvis du skulle se en god film, men tænk det lidt på samme måde, at man får lov til at høre det her, og tage det som tage det som om, at du vil det, så får man så meget mere ud af det. Og et sidste godt råd, det skulle være, at når man starter på digital design, så går der ikke ret lang tid før, at Google er din nye bedste ven. Og det skal man bare udnytte. Og du skal google digitalt, hver eneste gang der er et ord, du ikke forstår, så skal du google det og gå videre og udforske og finde ud af det. Og når du ser en YouTube-video, så skal du se den næste relaterede og den næste relaterede. Og hvis du finder noget fedt på 9gag eller Reddit eller andre steder, så brug det, research det, google det, altså interesser dig for feltet og udforsk det selv. Så bliver det så fedt.